Der er nogen herinde. Det er helt sikkert. Minutter, så slukker vi lyset. Men så er vi i gang igen, lige før det starter. Og denne gang, der er det jo i virkeligheden noget anderledes, fordi det er dig, der har kaldt på os den her gang. Jeg var simpelthen på vej op nordpå og skulle på sommerferie og så videre, og så faldt jeg over det her sted, som jeg var inde og besøge det, og jo bare, det var fuldstændig vanvittige energier. Jeg er jo undersøgende, og jeg er nysgerrig, og som medie, så vil jeg jo gerne se, hvad er der her rundt omkring i de forskellige rum. Så jeg gik jo og undersøgte alle rum og mærkede de der energier der. Og en af de ting, du sagde, det var, at hvis I vil have noget på bånd, så er det her et godt sted. Ja. Og det er nok, så kommer vi. Fordi hvis du siger sådan, så er der rig mulighed for, at nede i den bunker der foregår der et eller andet. Det gør der. Og jeg synes, at vi skal gå derover, og så skal du fornemme på ny, hvad foregår der her. Og så er det vores indspark til, hvad vi skal lave. At lave missioner. Mm-hmm. Er det ikke sådan, vi gør det? Det lyder som plan. Den hedder hospitalsbunkeren, ikke? Jo. Fordi der har, eller det blev anlagt til hospitalet, men de ikke brugte den. Og den var klar til, at helvede brød løs, og amerikanerne måske landede ved vestkysten. Mm. Det var bare ikke her ballet, det ligesom skulle stå. Det blev ned i Normandiet i stedet for. Men det var meningen, at den skulle kunne tage et ordentligt tryk af sårede og døde soldater, der kom ind. Den har været altså state of the art på det her tidspunkt. Altså 100%. Alt har været klar. Der opstår en flygtningelejr. Masser af tyske flygtninge efter krigen. Kvinder og børn. 9.000 faktisk. Har været her i det her område her. Mm. Så det kan godt være, at det der er skræmmende. Jeg synes faktisk, at det her er lige så skræmmende. Altså skoven, ja. Skoven. At der er 9.000 mennesker i det her område. Så man kunne godt snakke om, at måske kunne nogle af dem have søgt herned. Vi ved ikke, hvad det er for noget, der er derinde. Nej. Og skal vi ikke prøve at bare at gå derind og se, hvad der sker? Jo. Det er som om, der står sådan en susende energi, der bare bliver ved. Sådan, ligesom sådan en, hvad skal man sige, hvis man nu kan forestille sig en lufttragt eller sådan noget. Ja. Men Maja, kan du, hvis du nu lige prøver en gang, er der nogen dernede? Der er helt klart, når man kommer ned, så mærker jeg sådan en tydelig energi af en mand. Når man kommer ned, og så går man lige hen til venstre. Der står sådan en mand, jeg vil skyde ham til at være cirka 35 i alder. Og hans energi er, jeg får vist ånder på mange forskellige måder. Og ham her, han er sådan helt sort. Fuldstændig, altså skikkelsen er fuldstændig sort. Og så flakker han. Han flakker sådan ligesom, hvis man ser et billede i fjernsynet eller et eller andet, som gør sådan her. Det bliver ved med at gøre sådan her. Okay. Virkelig sådan en fornemmelse af, at man står sådan lidt, altså sådan på rad og række sådan lidt. Ja. Personer, der venter. Så jeg ligesom her, der var sådan, shht. Den her vej? Den her vej. Den vej? Ja. Ind på depotet? Den vej, ja. Cirka den her højde. En lille en? Ja. Det er et barn. Stort barn. Han er meget lille tysker. Ja. Jeg får, at det er en dreng. Han har sådan en hvid hat på. Jeg fornemmer, at han har været en del af tyskerne. Han er tysker? Ja. Ja. Det er det, jeg fornemmer. 5 minutter, så slukker vi lyset. Ja. Det var sgu da spændende, hvad Maja sagde. Ja, det var det. Der er gang i den. 1 minut, så slukker vi lyset. Jeg kunne godt finde på at lave sådan en generel, bare gå rundt i gangene. For at få svar på, hvem er den der teenager? Altså, hvad med dig? Jamen, jeg ved det ikke. Jeg er altid lidt bange for det der med at være ude i en skov. Så det vil jeg gerne presse mig selv i. Fedt. Kan du gætte, hvad for et rum der er tilbage? Det er kælderen. Nej, det er portalen. Du skal ned i portalen. Ja, det er nederen, det der. Jo. Det er godt. Elle Belle. Hvis der er nogen, der... Har I snakket sammen, eller sådan? Nej, overhovedet ikke. Nej, vi snakker aldrig sammen. Nej. Hvorfor, vi bor ikke engang sammen. Okay. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at egentlig helt low-key gå rundt med en
EMF-måler. Jeg kunne godt tænke mig så at bruge... Rimpotten. Rimpotten. Mm. Godt. Jeg tænker, jeg benytter mig af Maja. Det giver sig selv, ja. Det er nok det bedste instrument, du overhovedet får. Ja. Aftale. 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 Så går vi i Night Vision. Ja. Yeah. Så er vi klar. Kan du ikke? Så. Nej, men jeg kan se. Her er den første indgang. Ja, til bunkeren. Til alle jer, der sidder og kigger på det her nu, er jeg nødt til at sige til jer, at her går Maja med vores piknikgå, og Maja hun er ved at finde et sted, hvor vi skal holde piknik, eller hvad, Maja? Ja, jeg tænker, jeg har lidt spændende her i kurven, som jeg lige vil dele med dig. Noget spændende i kurven, ja, som du vil dele? Ja, det er det får du jo at se, ikke? Jeg tror, vi skal op her. Er det her? Ja, det her. Okay. Upsi. Åh, der kommer en gren her. Ja. Maja, når du går her, kan du fornemme noget her? Jeg får bare sådan virkelig en fornemmelse af, at vi ikke er alene. En fornemmelse af, at bare sådan flugt. Flugt og som om der er at blive holdt øje med. Så hvad du siger til mig nu er, at der er nogen her, der holder øje med, hvor vi går hen. Er du okay? Ja, men man er bare sådan lidt, hvor går man hen, ikke? Jo. Men... Jeg fornemmer, det, at vi skal vi være bange her, synes du? Nej, jeg tror, at det der er herude, det vil os ikke noget dårligt. Jeg tænker, her er rigtig godt. Her går ligesom sådan en bane. Og får sådan en fornemmelse af en kvinde, som er her i skoven. Og hun altså får den der fornemmelse af, at hun sådan ligesom har sådan en hvidlig kjole på en eller anden måde. Og hun har et barn, som hun har ligesom blevet nødt til at give fra sig og begrave, fordi barnet er dødt. Altså, så du mener, der ligger min barn her? Ja. Min fornemmelse er, at barnet ligger her i skoven. Sådan specifikt lige her, eller? Nej, sådan over herovre her i det her stykke af skoven. Men samtidig med, så er det sådan en meget... Selvfølgelig er der sorg, men det er også ligesom om, at kvinden her har tænkt, at det her det var den blideste måde at give sit barn til jorden på, fordi at han eller hun ikke levede mere, så hun kunne komme videre. Kan du sætte sådan en alder på kvinden og på barnet? Jeg får sådan noget 22 er alder på kvinden, og barnet er ikke mere end nogle uger. Fornemmer du det noget med den flygtningelejr at gøre? Ja, det gør jeg. Okay. Fordi der er flere. Der er flere, der render den vej der. Det er ikke kun én. Der er mange, der løber den vej. Altså, jeg har faktisk nogle roser med, som jeg tænkte, at du kunne ligge her på jorden. Okay. Som ligesom, et kærligt minde til dem, der må tage flugten. Mm. Og så har jeg faktisk også noget med lomme. Så har jeg et pendul. Okay. Så hvis du har lyst til at spørge dem om noget, og hvad kunne det for eksempel være? Har du nogen? Det kunne være, om de er til stede hos dig. Mm. Og så kan de her blomster, kan du lægge
dem her på jorden. Mm. Til det lille barn. Ja, og kvinderne. Godt, og det... Jamen, det var okay. Ja, ja, det hjælper du mig bare med, Maja. Jamen, jeg tænker, at så smutter jeg lige tilbage. Så kunne du lige få lov til at sidde med det og lige mærke efter. Det gør du bare ikke. Det er helt okay. Det skal nok gå. Men du er sikker på, at de gør mig ikke noget? Nej, de gør ikke noget. Så finder jeg bare lige tilbage. Du har en lampe. Åh, nej. Så ellers så falder jeg jo bare foran. Jamen, hvad så med mig? Jo, men du har kameraet. Det er du så god til. Ikke? Okay. Se, det er hyggeligt herude. Dejligt blødt. Nu får jeg godt nok hjertebanken. Vi ses lige om lidt, ja, okay. Jeg har pendulet, jeg har ruserne. Ja. Okay, vi ses. Vi ses. Ja. Hej, hej. Hej, Maja. Mit lille hjerte banker derude af en skov med kvinder, der er flygtet, kvinder, der er døde, børn, der er døde. Måske en lille gravplads her. Okay, nu prøver jeg at pendulere. Jeg skal lige have det til at falde til ro. Sådan. Kære dejlige skov, som indeholder så mange grusomme minder. Grusomme fortællinger, grusomme historier fra den her flygtningelejr, hvor 9.000 kvinder og børn, eller hovedsageligt børn. Nu spørger jeg herinde i skoven, om der er nogen, der er til stede sammen med mig nu. Du kan bare komme hen til energien. Hvad er henne? Er der nogen? Så for pokker. Åh. Behold dig ro. Der var du i ro. Er der nogen til stede herinde? Sammen med mig. Herinde i skoven. Det er der. Oh, nej. Jeg lover jer. Jeg rører ikke min hånd ud af flækken, det kan I se. Jeg holder den fuldstændig stille. Og nogle gange så er den bare... Se. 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 Oh, nej. Lille ven. Eller kvinde. Der er nogen herinde. Det er helt sikkert. Jeg vil nu lægge en rose ned til det lille barn. Og så vil jeg lige synge en lille vuggesang. Godt nok på dans, fordi jeg kan ikke tysk sange. Men jeg kan på dansk. Og så kære lille menneskebarn. Af jord er du kommet til jord, skal du igen opstå. Så sødt barn lille, læg rolig og stille, og nyn på din navn. Jeg tror altså, jeg er nødt til at gå tilbage nu. Jeg synes ikke rigtigt, at det er rart at være herinde i skoven. Jeg ved godt, det ikke får være en pivskid, men... Det er simpelthen ikke... Jeg kan ikke lide at være her.
Nu er jeg nede ved bunkeren. Står lige foran den. Der er indgangen. Er der nogen? Mit hjerte sidder heroppe. Og jeg skal finde en anden trappe, som går ned. Er der nogen herinde? I bunkeren? Bis der deutsche Flygtning? Tyske flygtninge? Nazis? Og så synes jeg, at tyske nazister, det er noget af det mest uhyggelige. Tyskere, de er jo ikke farlige. Men nazister, det var altså en anden sag. De tog ondskab til næste niveau og lavede udryddelseslejre og dræbte jøder, cigøjnere, homoseksuelle. Alt det, som de synes ikke passede ind i det system, de ville have, dem fik de henrettet. Jeg tænker, sådan en lille spøgelsesjæger som mig, jeg tænker, ikke nazister synes, at jeg er noget særligt at gemme på. Nu skal jeg finde... Der. Jeg har fundet trappen ned. Der. Kældernedgang. Kælderen er oversvømmet. Der skal jeg ned. Ew. Shit, mand, det var loven. Okay. Nu har man bare fornemmelsen af, at der er et eller andet, der griber ud efter ens ben, når man går herned. Det bliver koldere og koldere. Og det var bunden. Nej. Er her nogen? Hernede? Hallo? Hallo? Er her nogen? Der bliver koldere hernede nu. Det kan være, jeg skal prøve at sætte rimpotten op her. Maja snakkede om, at der er en ånd hernede på en mand på 35 år. Hun tænker, at han muligvis har været en del af noget hjernevask eller ritual, et eller andet. Hun kan ikke rigtig spore sig ind på ham. Hun vil prøve at se efter, om jeg kan komme i kontakt med ham. Det er en mand, som er hernede et sted. Kommunikér med mig. What the fuck? Er du lige der? Stop. Tak. Stop. Stop. Jeg har hørt, du er her. Tak. Hvorfor er du hernede? Undskyld.
Ja, jeg fornemmer dig. Stop. Ej, mit kamera går helt amok. Jeg kan slet ikke stille skarpt. Ja. Sådan der. Tak skal du have. Hold kæft. Jeg er ved at skide i mine bukser. Ja, okay. Jeg hører dig. Er du fra krigens tid? Er du fra 2. verdenskrig? Ja? Er du dansk? Dansk? Deutsch? Deutsch? Ja, ja. Fuck, jeg er så dårlig til tysk. Ja, ja. Stop. Stop. Bist du ein Flüchtling? Ja? Deutsche Flüchtling. Stop. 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 Tak. Danke. Eine deutsche Flüchtling in Dänemark. Bist du eine Nazi? Shit. Stop. Nazi? Warum? Warum du bist ein Dänemark Flüchtling? Jeg er nødt til. Hvordan kan du være nazist og flygtning? Bist du ein Herren? Bist du einen Herren? Er du en herre? Er det en mand? Bist du ein Kinder? Okay, det er et barn. Kinder. Stop. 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 Tak. Vi har med et barn at gøre, der er tysk flygtning. Savner du din mor? Bist du her med din mutter? Allein? Bist du allein in Dänemark? Er du væk? Det er som om. Okay. Du bist her. Stop. Bist du her med din fader? Stop. Tak. Du bist her. Ja, jeg forstår. Stop. Stop. Det er så fucked up. Stop. Okay, jeg skal stoppe den her nu. Okay.